ambassadør for Røde Kors og har været så heldig at få lov til at lave flere andre projekter i samarbejde med Røde Kors. Det er grunden til, at vi står her. Og derfor kuraterede jeg de her 10 kunstnere. Der er 9 amerikanske og en ukrainsk-russisk kunstner. 10 kunstnere, som har lyst til at, eller har haft lyst til at donere et værk og give et værk til en rigtig god sagstjeneste. Det er sådan en blanding af upcoming navne og så etablerede navne faktisk, ikke? Jo, i allerhøjeste grad. Palet. Så det har også været sådan en blanding om at skulle finde noget både noget abstrakt og noget figurativt. Ja, jeg skulle sige, det er en super god blanding, ikke? Ja, tak, ja, tak. Det er helt stramme, og så til det sådan ekspressive, ikke? Greg Bogan, der normalt arbejder meget og skærer hul og laver, har lavet. Det er sådan objekter, ikke? Jo, lige præcis. Og det her er noget, han håndmaler, håndskærer i hans studie, som også er lavet til vores aktioner. Og Bevilacqua har lavet de her tegninger, der har han lavet en hver dag under lockdown, hvor han simpelthen har lavet det som en dagbog. Ryan Schneider fra New York flyttede til Joshua Tree, går ud i ørkenen nu og laver rigtig meget skulptur. Den her del af den, den er din tidligere tegning, han var rigtig glad for selv, og som betød rigtig meget for ham, så den vil han rigtig gerne have med til aktion. Og hvis vi kigger derovre bag dig, Niels, så har vi den her. Dan Schein. Her har han siddet med farveblyeren, der guaze, og hvis vi går tæt ind på, kan vi se, at det er forskellige lag, han har sat sammen. Lige præcis. Han har sat den sammen i det her, ikke? Så det er også en, synes jeg, en god mixer, som du selv sagde, Niels, med Greg, som normalt laver reliefer. Det er sådan objekter nærmest. Præcis, som laver et flat et her. Ja. Det maleriske. Så går vi over i sådan helt... Det her, det er olie. Daniel Gibson har siddet og malet i LA, som jeg synes er helt fantastisk. Han river nærmest, men jeg ser en sommerfugl her, og blomsterne, og alt det, der foregår i det her, ikke? Og Brian Montouris. For mig er det her sådan en jæger, der sidder og kigger med night vision og ser dyret herude, og helt den her skraveret, det der super fantastiske, han har malet. Han er blevet sløret sådan en filmstille over det, han har mødt også. Lige præcis, ikke? Samtidig er det jo pastel, eller er det også akvarel? Det er pastel akvarel på papir, ikke? Og så er der vores dernede, Eddie Martinez, den her meget, meget, meget fin tegning, som er startet i 18 og fuldført i 19. Og så som sagt Bennett Williams, den helt vores junior kunstner, den en af de, han må være den yngste af alle kunstnerne her. Til Mason, som jo også har et rigtig godt navn i Danmark, som har lavet udstillinger og også været med til at lave i projektet Nordvest i det 16. gavle, har Mason jo også været med. Vi skal helst have værkerne budt godt op og fundet nogle gode nye hjem til dem, så de kan komme ud og rejse.